Jo, what up, det er der, der sniger 8497, det er Pami her. Og Mikey her. Jeg er mega syg, men vi gør det alligevel, fordi det album her, det har man glædet sig til. Helt vildt. Glædet mig virkelig meget til det. Du er heller ikke helt på toppen. Nej, jeg skulle også blive ramt af noget kriller i halsen og snot og det hele, så I må lige bære over med os, hvis vi lyder lidt sådan... Jeg sveder for sindssygt lige nu, mand. Nå, men Euro Connection, det har man jo glædet sig til, så vi skal bare have det lyttet igennem. Yes. Da vi så tracklisten, der nævnte du den her, der hedder Murder. Yes. Som en, der... Som en, jeg har glædet mig rigtig meget til at høre. Det skal lige siges, at hele albumet er altså produceret af Nicki på Yandé, som I har hørt om rigtig mange gange. Vi sætter Murder på. Branko lægger ud. Yes. Hvad siger du til det? Sådan AMG part 6. Lidt derhenad. Det er meget sådan den der vibe der. Hvad tænker du? Jamen jeg tænkte nemlig også først på, du ved, AMG part et eller andet. Men alligevel så er den anderledes. Mm-hmm. Og jeg glæder mig til at se, hvordan sangen udvikler sig. Hvor skal de hen med sangen? Ja, bestemt. Lad os høre videre. Det var Chili's del også. Mhm. Meget sådan typisk Chili. Meget autotune på hans stemme her dog. Ja. Rigtig meget. Men hvad han sagde? Hans WhatsApp boomer eller hvad? Ja, han har brug for en server. Ja. Og så sagde han en ting før, vidste ikke, hvem han var, nu ved alle, hvem han er. Mhm. Og det er jo fuldstændig rigtigt. Alle ved, hvem Chili er. 100%. Lad os høre videre. Yes. Chili's body love murder for en young G-Chess with an answer. Roll up, du gør det love burner. Real class, du ved, den der body, den er murder. Bandicoot Crash og Crash Bandicoot, altså det var meget. Sagde han det? Ja. Okay, det er nødt til at lige høre det igen. Cruiser ligesom Bandicoot Crash, siger han som adlib. Helt sikkert. Ja. Det er interessant, hvor jeg synes det er interessant, hvor stille der bliver leveret her. Mm. Altså det er sådan, altså det er ikke som om han visker, men det er alligevel sådan helt chill, synes jeg. Og det er interessant, fordi sammen med de der mega voldsomme jungletrummer nærmest, ja, du ved. Ja. Så er det bare sådan, som han altså synger godnatsang eller et eller andet. Jamen, jeg forstår 100% hvad du mener, ligesom jeg sagde med, at han ikke sådan har den der rå levering som Branko. Han plejer sådan at lidt speaster, sådan når han rapper. Ja. Her der er det meget sådan mere chill, det er sådan stille og roligt. 100%, altså jeg kan godt forstå, hvad du mener. Det er en helt anden type Branko, vi hører her i hvert fald. Og få ham til at hoppe som en kangaroo. For vi skal ikke snakke, skal ikke handle. Vi fucking ligger lavt som en bandit. Kan snakke ikke svært at regne ud. De dominikanerne gerne vil lege nu. Altså indtil videre så er det interessant, fordi at jeg synes ikke man har hørt en sang der minder om herhjemme. Jeg synes at det er alligevel anderledes på en eller anden måde. Jeg vil også gerne trække det der med AMG tilbage, fordi ja, min første indtryk, det var nemlig sådan AMG. Jeg tror, det her det er sådan en, der kommer til at gro på en. Ja. Sådan, ja. Vi skal have hørt færdig. Yes. Den var kun 2 minutter og 7 sekunder. Yes. Ja, final thoughts på Murder. Jeg tror, den skal gro på mig.
Jeg tror, det er sådan en sang, når jeg hørte den sådan 10 gange, så synes jeg sådan, den er god nok. Altså, jeg kunne forestille mig, at det var sådan en meget vibe-sang. Eller, det er en meget vibe-sang. Det er sådan en, der godt kunne blive spillet i byen også. Altså, der er mange, der vil danse til den og sådan noget. Den har meget den der danse-vibe. Ja. Men jeg havde måske forventet lidt mere sådan rap-rap, hvis man kan sige det sådan. Ja. Men ja, den er sgu udmærket. Hvad tænker du? Altså umiddelbart så vil jeg sige, at jeg tror ikke, jeg kommer til at sætte den på igen. Men det kan godt være, at den blender fint ind, når man nu hører hele albumet. Selvfølgelig spændt på at høre resten. Puyande, Branko, Chili, det plejer at være en god opskrift. Vi lukker ned nu. Der er der sådan 94. Peace.